Dette er et grønlandsk udsted. Det ligger herud til Davisstrædet ved mundingen af Godthåbsfjorden. Narsaq hedder det. Det betyder sletten, samtidig kalder man stedet for Lille Narsaq, at ingen skal forveksle det med byen Narsaq i Sydgrønland. For 5 år siden boede her en 80-90 mennesker, men siden er det gået et stykke tilbage. Den ene familie efter den anden har forladt Narsaq og er flyttet til Godthåb. Erhvervsmulighederne er for ringe til, at beboerne kan følge med i den moderne samfundsudvikling. Udstedet må affolkes efter devisen befolkningskoncentration. Her har igennem århundreder en lille flok mennesker slået sig igennem ved fangst og jagt, der mere og mere blev afløst af fiskeri for små motorbåde. Men udviklingen er løbet fra den gamle tørfisk. Stedet er for lille til at bære en teknisk udbygning. Dommen er afsagt. I dag er det den 29. maj. Skulle de sidste familier have forladt stedet, men kun de 2 af familierne er blevet færdige til afrejsen. En gang i næste uge følger de sidste efter. Et par af skolebørnene er tilbage nu, men kateketen har indstillet undervisningen, han skal selv rejse. Foråret kom sent i år. Torskefiskeriet skulle have været godt i gang nu, men i næste uge senest er Narsaqs sidste beboere opsuget i byen. Skonnerten Klapmyssen er klar til at tage gods ombord. Her boede indtil for en time siden 3 voksne og 6 børn. Og her boede den anden familie på 8 medlemmer. Befolkningsflytningerne i Grønland er uomgængeligt nødvendige, hvis et udviklingsprogram skal gennemføres. Og folk forstår vel nok, at de er nødvendige. Men derfra og til at være indstillet på dem, end sige glade for dem, der er der en afstand, som mange af de ældre og gamle kan have svært ved at overse. Lettere går det, for de unge bryder op. Det er begyndelsen til noget nyt, og dem er der ikke så meget, der binder.
Det var helt spontant, at den lille gruppe på broen gav sig til at synge en salme, som man gerne synger ved afsked. Og så er der kun få øjeblik til afsejling. Alt godset, det er ikke så overvældende meget, er stuvet ned i klapmyssens lastrum. De to familier skal sejle med kutteren Alf Bertelsen til Godthåb. Ingen kan naturligvis tvinges til at flytte. Men affolkningen af det lille sted udelukker i praksis, at nogen bliver boende. Og så hen ad aftenen får Narsaq-familien det første indtryk af deres fremtidige by. Af Grønlands befolkning på godt 35.000 bor endnu 37% på udsteder og bopladser, spredt over et enormt område. Og kun de steder, der har naturgivende betingelser for udviklingen, vil få lov til at blive tilbage. Rejsen ind til Godthåb koster ikke tilflytterne noget, den betales af Grønlands landskasse. På forskellig vis søger man at stimulere tilflytningen til de større byer, blandt andet gennem en flyttepræmiering. Det kan dreje sig om beløb på fra 500 op til 2.000 kroner. Det afhænger af forholdene i de enkelte tilfælde. For tilflytterne betyder det et mærkbart ryk i rytmen at komme til den store by. I Godthåb skal man vende sig til at gå til side for bilerne. Her bærer man ikke børnene. Her bor folk i lag i store huse, mange af dem i hvert fald. Der er meget, der pludselig understreger overgangen fra det lille udsted, hvor alle kender alle, til byen, hvor det er nødvendigt at køre i bil og bruge ur for at nå det hele. Og her er så det kvarter i Godthåb, hvor Narsaq-familierne skal bo. Myggedalen hedder det, et udpræget tilflytterkvarter. Huset her har 2 lejligheder, hver på ca. 40 kvadratmeter. Her skal familien på 9 medlemmer bo. Huslejen er 151 kroner om måneden, men med fradrag på 13 kroner for hvert barn ud over det første, kommer familien til at bo for 86 kroner. Men at være tilflytter er i sig selv en situation, som bærer usikkerheden i sig. Hvordan vil man blive modtaget her i kvarteret? Hvad vil de gamle på stedet, som bor i dårlige huse, sige til, at vi nyankomne skal bo her? Vi spurgte Kemner Helge Knudsen, hvad man gør for at lette tilflytterne overgangen fra en udstedstilværelse til at leve i byen. I det her tilfælde, der har vi gjort et første forsøg på at lave et slags tilflytterkursus ude i Narsaq. Hvordan? Ja, vi tog ud nogle stykker. Vi var derude i 2 dage, dem der var der længst. Og der prøvede man så i skolen at samle dem, og der var det 17, tror jeg det var, med de voksne og de unge. Og der gennemgik man de forskellige problemer, som de ganske naturligt kom ud for.
først og fremmest fordi de skifter helt tilværelsesform, altså fra den gamle, hvor det er naturalt i husholdningen, og så over til Godthåb, hvor det er penge. Ja. Og mange penge, det drejer sig om. Ja. I det daglige. Jeg tænker på, hvordan er det muligt for udsendte rigtig at komme i kontakt med en udstedsbefolkning, som faktisk ikke forstår et ord dansk? Det er vel nok ikke muligt. Vi gør selvfølgelig, hvad vi kan, men altså, vi kan ikke på samme måde som en grønlænder virkelig bistå dem. Skulle man ikke have gjort det? Jo, og vi har også gerne set, at vi har fået nogle flere virkelig uddannede, men man har talt om at uddanne forsvarsfolk, altså de grønlændere, de bedste grønlændere, vi har her på kæmperkontorerne, prøvet på at give dem et kursus, sådan så de helt var med. Og det har man talt om i 62, og det har man talt om i 63, og det har man også lovet i 64 og 65, og altså det er stadig blevet udsat. Hvem udsætter du? Ja, det er altså de myndigheder, som sidder og skal bevilge de penge og tilrettelægge endeligt, for at noget sådan kan gennemføres, og det er dog forudsætningen for, at vi kan komme videre, ikke alene for tilflytterens vedkommende, men også med forsorgen i almindelighed i Grønland. Men udvalget for samfundsforskning, de har jo også haft et ord at sige i den sag. De udarbejdede omkring begyndelsen af 1960'erne. Der udarbejdede de en rapport, hvor en række videnskabsmænd havde undersøgt en række af de flytninger, der skete især fra Ukørnø-distrikterne ned til Diskobugten omkring midten af 50'erne. Og der blev begået forskellige fejl. Det var vi godt klar over, da vi arbejdede med det. Måske mest, at man ikke kunne hjælpe tilstrækkeligt på de steder, hvor de tilflyttede. Det var også noget af det, som samfundsforskningsudvalget kom til, og det var især på det punkt, men altså vi er ikke kommet længere. De samme fejl blev begået, på trods af, at man har en hel bog om, hvordan det egentlig burde gøres. Hvornår kommer vi længere? Når vi har de grønlændere, der er blevet uddannet og virkelig kan bistå på den rigtige måde. Vi andre gør så godt vi kan, men det er ikke godt nok, det ved vi godt. Den omstillingsproces, som Grønlands befolkning skal igennem i disse år, afføder en lang række sociale problemer, som kun den, der selv oplever den, kan forstå rækkevidden af. Kun få forstår dansk, færre endnu taler dansk. Grønlænderens hele forestillingsverden og følelsesliv er nært knyttet til et fangersprog, som ikke slår til under samfundsomdannelsen. Hvad kan til syvende og sidst de mange udsendte derhjemmefra vide om, hvad egentlig grønlænderen tænker og føler ved det hele? Sprogproblemet alene har sin store andel i de samarbejdsvanskeligheder, som ingen vil benægte består mellem mange grønlændere og os. Vi kom ind på det emne i en samtale med tolken Peter Kreutzmann. Jeg kan jo som et eksempel fortælle en historie. For nogle tid siden, der skulle 2 danske teknikere her fra landsadministrationen på rejse i Sydgrønland. Og de skulle bruge en rejsebåd med 3-4 mands grønlandstalende besætning. Og forud for afrejsen, der skulle de aftale om proviantering ombord. De 2 teknikere holdt på, at de skal købe deres egen proviant, og en grønlandsskipper havde opfattet på den måde, at han skulle købe proviant til hele besætningen og passagerer. Ja. Det tager den til 3-4 ugers rejse. Ja. Nå, da de rejste for Godthåb, der opstod jo den uundgåelige diskussion om proviantering. Diskussion, ja. Og det de 2 teknikere havde købt proviant til sig selv, og skiberen havde proviant til besætning og passagerer. Ja, ja. Og diskussionen kulminerede, da de sejlede en times tid fra Godthåb, og skiberen sagde til passagererne, en af passagererne, noget i den retning: du sagde, at jeg skal købe proviant til alle ombord. Ja. Og den danske tekniker svarede med en ægte dansk vending: det var sagen. Det var satans. Det var satans. Ja.
de opfattede jo skiberen som om han sagde, du er satan. Det kunne han ikke tage, og det var en hård bemærkning, og han vendte båden og vendte tilbage til Godthåb. Ja. Efter ankomsten, der kom det jo op til administrationskontoret, hvor jeg arbejder. Ja. Og så skulle jeg optræde som en slags maler og glattede deres sproglige misforståelser og uoverensstemmelser ud. Ja. De forstod hinanden, og de gode venner, de sagde hinanden undskyld, og de gode venner, så sejlede de igen. Ja. Peter Kreuzmann, de har fortalt mig, at det også tit disse sproglige vanskeligheder kan medføre store misforståelser for patienter, som ligger på sygehus. Ja, jeg kender i hvert fald mange patienter, der har været her på Børne- og Sanatorium her i Godthåb. Det er jo en stor hospital med op til 400-500 sengepladser. Ja. Jeg ved, at mange patienter slet ikke aner, hvad de fejler. Fordi de ikke kan snakke med lægerne, og det er ikke nok. De har ikke tolket nok dernede, der de kan overse til alle stuegangene. Og jeg kender i hvert fald nogle patienter, der ikke aner, hvad de fejler. Og når man ligger på et hospital, så vil man jo gerne vide om udsigterne, hvornår man kommer hjem om. De aner det ikke noget på grund af de her sproglige vanskeligheder. Hvordan ser det så ud på arbejdspladser rundt omkring, hvor en hel del grønlændere arbejder sammen med udsendte? Arbejder sammen med udsendte. Ja, værksteder for eksempel. Det er også problemer, store problemer på arbejdspladserne. Og en arbejdsformand giver ordre til en grønlandske medarbejdere, og det kan ske, at grønlandske arbejde misforstår ordren og udfører noget helt andet arbejde. Ja. Fiskerne, som kommer hertil, har de fortalt mig, har under tiden svært ved at forstå, hvad de får lavet af arbejde. Ja, det sker tit, at fiskerne afleverer deres båd til bådværftet. Ja. Skulle repareres i motor eller skove. Og når de har modtaget regning, en stor regning, så flere 1000 kroner måske, så anede de jo ikke, hvad de har betalt for, og hvad de skal betale for. Regningen er skrevet på dansk. Ja, regningen er skrevet på dansk. Selvom regningen måske specificeret som, at almindelig lappapir for en grønlænder, der ikke kan dansk. Du fortæller ham ikke noget? Nej, det har man ikke tid til. Nej, men altså, jeg tænker på, at denne lap papir fortæller ikke en grønlænder Nej, noget. det gør det ikke. Jo, de kan godt se, at der står 3.500 kroner, men de aner ikke, hvad det er for. De store sproglige vanskeligheder er selvfølgelig særlig mærkbare for folk fra de små steder, hvor man kun sjældent hører dansk. Det kan Dina Hansen, som kommer her i blæse- og ruskvejr, fortælle meget om. Hun møder problemerne dagligt i sit arbejde som sundhedsplejerske i Godthåb. Her er der så mange mennesker fra udstederne, som flytter til i denne tid. Ikke mindst her i Fiskerbyen, som man kalder det her kvarter. Dina Hansen er grønlænder og taler sproget. Og alene heri har hun en kvalifikation i sit arbejde, som ingen fra Danmark nogensinde opnår. Hun er dansk uddannet sygeplejerske og har siden suppleret med kursus for sundhedsplejersker. Det hele i øvrigt for egen regning. Her i Fiskerbyen skal hun ind og se til et spædbarn hos en fiskerfamilie.
Vi skal lige snakke sammen lidt, Dina Hansen, inden de skal ud i ruskvejret igen. Ja, Det er grimt vejr i dag. det skal jeg dele op for. Det er vel egentlig vant til det. Ja, der er jo mange dage, der er sådan her, ikke også? Ja. Det hjem, som vi nu har besøgt i dag, det Ja, er vel til de bedre. ja, vi kan godt se, at det er sådan lidt overmiddel. Lidt ja. overmiddel. Ja, og husmoren er jo så fornuftigt her, og børnene bliver passet ordentligt. Ja. Så det er aldrig noget problem her i hjemmet, heldigvis. De er Godthåbs eneste sundhedsplejerske. Ja, Hvor mange hjem er der så at se til? der er her i Godthåb er der cirka 215 stykker i øjeblikket. Ja. Så kommer der jo flere efterhånden. Ja. Ja, Ja, byen vokser. ja, det gør det. Hvordan er det så med at komme rundt? De kommer jo cyklende hertil. Ja, jeg cykler rundt, når jeg kan cykle. Men om vinteren, når det er sne, så går jeg selv. Så går det meget langsomt, når jeg skal gå med mine tunge tasker sådan på vejen. Det er jo lange veje her i Godthåb. Ja, der er vel et par kilometer fra den ene ende af byen til den anden. Ja, der er 3 kilometer fra Kolonihavnen til Skibshavnen. Og det hænder samtidig, at jeg skulle gå den lange vej der. Ja, med tasken i hånden. Med tasken i hånden, ja. Men kan man ikke give den kørselsbefordring? Ja, det er jo dyrt. Og vi har søgt om at få en kørselsgodtgørelse. Jeg tænkte på især, når det er dårligt vejr, og når jeg ikke kan cykle, om jeg ikke kan blive kørt. Men vi har fået afslag. Man kan ikke give nogen bevilling til kørsel? Ikke kørselsgodtgørelse, men jeg bliver svært på den måde, at hvis sundhedsvæsenets befordringsmiddel er for lille, så skulle vi søge om det. Så jeg regner med, at hvis jeg har kørekort og søger om en bil, så kan det være, at jeg måske får en gang på fremtiden. De bruger også udtrykket måske. Ja, det bliver man nødt til her. Dina Hansen, jeg ved, at Godthåb byområde ikke alene er deres arbejdsområde. Ja, jeg har jo også udstederne. Hvor mange? Der er 4 udsteder her i Godthåb, men jeg har besøgt kun 3 af dem i øjeblikket. Fiskenæsset er ret langt herfra. Ja, det er langt herfra. Ja, og vi har en sygeplejerske dernede, så jeg regner med, at hun tager sig af små børn dernede. Ja. Endnu har jeg ikke været dernede, men det er meningen, at jeg vil dernede også en gang. Det er jo ikke Når en jeg har overkom tid. det hele. Nej, når der er så mange børn her, så er det svært at komme afsted. Ja. Hvor skal de hen herfra? Jeg skal ud til et lille hjem, som ikke er så godt som her. Der er jo så mange forskellige hjem her. Nogle er flotte, og nogle er meget elendige. Så det må vi tage med. Så jeg skal derud nu. Må vi følge med? Ja, det må det godt. Ja, vi har været her før. Vi er igen i Myggedalen. Det var her, de 2 familier fra Narsaq kom til at bo. Det er det børnerige kvarter. Her skal folk til at bo i en slags fællesskab, som er helt anderledes end det, de var fortrolige med på den lille boplads. Befolkningstilvæksten i Grønland er blandt de højeste i verden, og en sammenhobning af mennesker i de hastigt voksende byer er blevet en af følgerne. Her i kvarteret har sundhedsplejersken meget at se til.
Dina Hansen har i et hjem som dette særlig grund til at være på vagt over for tuberkulosen. I dette ene rum bor en enke med sine 5 børn. Hun er på arbejde på fiskeindustrien. Kun en forsvindende del af de mange enlige mødre i Grønland har mulighed for at få anbragt deres børn på vuggestuer eller i børnehaver. Og mødrene har ingen anden udvej end at lade børnene være alene i den tid, de arbejder borte fra hjemmet. Det gamle Godthåb syner kun lidt i det nye bysamfund. Sejldusjoller har afløst kajak og konebåd i det moderne Grønland. Det gamle sygehus er for længst blevet for lille, så mange nye opgaver, der er kommet til. Også det hænger for en væsentlig del sammen med befolkningskoncentrationen. Dr. Preben Thomsen, hvor mange af børnene her på stuen er fra udsteder? Ja, jeg vil tro, at cirka halvdelen er kommet ind fra udstederne. Eller ikke kommet ind, som jeg havde sagt, altså af forældre, der er tilflyttet fra udstederne. Vil det så sige, at forældrene selv kommer med børnene? Nej, det gør de ikke. Altså, de fleste af børnene får vi indleveret af sundhedsplejersken. Hun finder dem ude omkring i hjemmene. Og resten af børnene, dem fanger vi så i konsultationen, når de kommer der. Bedstemødrene kommer med dem og viser deres sorg frem. Så indlægger vi dem med det samme. Er der noget gennemgående træk i de sygdomstilfælde her på stuen? Ja, det kan man jo godt sige, der er. Det væsentligste heroppe på Grønland er jo nok alle disse børn, vi har med fnat, med børnesår, med hævede kirtler og med lus. Det er jo noget af det, der dominerer mest. Navnlig af fnatten, det er et ordentligt stort problem. For når børnene ligger og kræser sig med fnat, så får de sår. Og når de får sår, så kan vi ikke give dem fnatbehandling. Man kan ikke smøre den stærke fnatsalve oven på sårene. Så det vil sige, at man kommer ind i en ond cirkel, hvor man faktisk ikke kan få dem behandlet. Hvordan er det så hygiejnen, eller er der mangel på hygiejne i hjemmene, som er stedkommet det her? Ja, det er jo lidt vanskeligt at sige. Jeg vil nok tro, at i det store hele er det mangel på hygiejne i hjemmet. Der må man jo altså også tænke på, at mange mødre, vi kan jo for eksempel tænke på den lille dreng, der sidder der, og moderen er 25 år gammel, og hun har 4 børn. Manden er blevet indlagt på Landshospitalet nu efter tuberkulosekampagnen her i marts måned. Og for at klare det foretagende har hun så måttet tage arbejde nede i bageriet hver dag fra kl. 4 om morgenen og til kl. 12 om middagen. Så har hun godt nok eftermiddagen til børnene, men der skal jo vaskes, og der er mange ting, der skal ordnes, og det tjener hun ikke noget særligt fyrstligt på. Hun har fået et pænt lille træhus at bo i, en af de små typehuse, som jo i sig er meget pænere, som bare har en enorm mangel, og det er, at der overhovedet ikke vaskemuligheder i dem. Man har givet dem en stue og et køkken med et kulkomfur nede i stueetagen, og op på første sal, der er der et par små værelser, hvor de kan sove. Det synes jeg er et meget dårligt eller et kedeligt træk ved type husbyggeriet heroppe, at man overhovedet ikke har tænkt på, at de sidder der med 2, 4, 6, 8, 10 børn, hvor der skal vaskes, gøres ved. Familien skal også selv vaskes, ikke? Det foregår inde ved køkkenvasken, det hele på et trægulv. Så skal man hente vandet. Nu i det tilfælde her, der skal hun gå en halv kilometer og hente vand. Og hvis man skal det, så går man hellere hjem og laver kaffe af vandet, så går man ikke hjem og vasker sig 2 spand vand. Det lyder som om, det er vred, Preben Thomsen. Nej, det vil jeg ikke sige. Jo, jeg er lidt vred over det der. Jeg synes, der på en eller anden måde må kunne skabe, selv i de mindste typehus, man laver og planerer i fremtiden, der må der laves muligheder for. Der må være vaskerum, så familierne kan komme til at være. Man må kunne lukke døren og stå og vaske sig, ikke? Der er jo ingen, der vil vaske sig, når de skal stå sammen med andre mennesker. Det er klart. Der bliver meget svineri i de huse der. Distriktslæge Preben Thomsen er ikke alene om sin kritik af boligbyggeriet i Grønland. Ganske vist vil ingen bestride, at et hus som det her er langt ringere end de nye. Husene her ligger i Egedesminde i Tibidok, hedder stedet. Men de nye huse, der bygges, hævder man er forudbestemt til at blive slum i løbet af et par år. Typehusene her er beregnet på 4 familier, 2 i stuen og 2 på første sal. Hver lejlighed er på ca. 40 kvadratmeter,
Mod beregning befolkes de takket være bolignøden af den ene børnerige familie efter den anden. Med hensyn til alderdomsforsorg har Egedesminde med sine 2500 mennesker et stort udækket behov. Et alderdomshjem har man dog med plads til 24. Her samler man sig i den lille opholdsstue. Det er gammel dansemusik fra Grønlands Radio, man lytter til. Her kan man sidde og pusle med husflid, hvis man har nemme for det. Det har Kasper Nielsen. Han er 69 og kommer fra udstedet Akunak. Han siger om sig selv, at han er en gammel søllefanger. Der er nu nok lidt koketteri i det. I hvert fald har han nedlagt eksemplarer af samtlige arktiske dyr. Undtagen den spraglede sæl, den fik han aldrig ramt på. Diplomet her tilhører Albrecht Schulze, som Kasper deler værelse med. Det har han fået for 39 års trofast tjeneste som slædekusk og bådfører for distriktslægen. Den lille vinduesudstilling tilhører Kasper. Han vil gerne sælge lidt for at skaffe sig en ekstra skilling. Albrecht Schulze, det er altså slædekusken, og bådføreren er 79. Han var synligt glad for at vise os sit diplom med kongens og landsfogedens underskrift. Der går i Egedesminde endnu ry af Albrechts slædehunde. Han siger, at ordentlige hunde får kun den, som selv opdrager dem fra små hvalpe. Albrecht er plaget af gigt, så det kniber med hørelsen, så det er nok tvivlsomt, at han får ret meget ud af at sidde herinde og høre på musikken. Hvordan nu med økonomien for hjemmet? Samtlige udgifter, det vil sige til mad, til personale, brændsel og vedligeholdelse, altså alt, er for 1965 budgetteret til 80.000 kroner. Bolette Johansen, bestyrerinden, har brug for al sin opfindsomhed for at få pengene til at slå til. Overskridelser finder ikke sted. I værelset her bor Claus Jeremiasen og hans kone Tekla. Claus er delvis lam. For 30 år siden faldt han under rævejagt ned fra et fjeld. Han brækkede begge armene og det ene ben og lå bevidstløs næsten en hel dag. Så kom han så meget til sig selv, at han kunne kravle op på slæden og lade hundene trække sig hjem. En svær rygskade havde han også fået. Først 17 år efter opnåede han invalidehjælp, dengang 30 kroner om måneden. Tekla her er 67, 2 år ældre end sin mand. Hun fortæller om ham, at han trods sin invaliditet var nødt til at fiske så meget, som han nu kunne. Men indimellem sultede de. Ganske vist havde de 6 børn, men de boede så langt væk, at de ikke kunne hjælpe forældrene. Hver af de gamle her på alderdomshjemmet får 24 kroner om måneden og 150 kroner om året til tøj. Karen Ville her er 65. Hun er enke og kommer fra en lille boplads i Egedesminde Syddistrikt, hvor hendes mand var fanger. Han omkom på en fangstrejse. Karen Ville skaffer sig på sin facon en smule indtægt. Hun syr og forsåler kamikker. Hun tager 5 kroner for en forsåling. Karen Ville deler værelse med Anne Jeremiasen. Hun er 70
og har været enke siden hun var 23. Hun fortæller, at hun gik med sit andet barn, da hendes mand døde af tuberkulose. Så måtte hun klare for sig selv og sine børn, og så blev hun regulær fanger. Hun har fanget haj fra pram og skudt sæl fra isen. Indtil hun på sine ældre dage blev kamikjomfru på skolen og holdt skolebørnene med skindtøj. Og nu oplever Ane den ny tid i Grønland. Hver dag hører hun, at der sprænges i klippen. Og fra vinduet kan hun se, at de bygger en ny stor skole. Hun hører også så mange nye ord. Normalisering, fødestedskriterium, ligeløn. Men hun ved ikke, hvad de betyder. Det er de yngre generationer, samfundsomdannelsen kommer ved. Vi sad ved kirkebugten i Jakobshavn og snakkede nutid med den grønlandsk fødte kemner Kale Rosing og spurgte ham blandt andet, hvad hans indtryk var af de yngres syn på udviklingen. Grønlænderne har en hel del tilbage af den gamle kolonimentalitet, trods alt. Nemlig på den måde, at man venter, at enten staten eller kommunen skal sætte ind de steder, hvor man mener, at der er forskellige mangler i samfundet. Man har ikke indtryk af, at de selv vil sætte noget virkelig ind på de forbedringer, som de kræver, men venter, at staten og kommunen af sig selv vil gøre det. Det er altså stadigvæk en, skal vi kalde det, en fornemmelse af de udsendte som formyndere. Ja, der er måske lidt i den retning, selvom det jo har forandret sig kolossalt i løbet af de sidste 10-15 år. Ja, hvad tænker de på? Ja, jeg tænker altså på for eksempel, da kemnervirksomhederne startede, og de nye kommunalbestyrelser fik betydeligt større beføjelser, end de havde haft tidligere. I begyndelsen, der var kommunalbestyrelsesmedlemmerne uhyre tilbageholdende med deres meninger, og overlod i mange tilfælde til kemneren at træffe den rent praktiske afgørelse i hvert fald. Men det har altså, det er i årenes løb slået helt om. De er meget mere fri i deres optræden og i deres afgørelser. Claushavn hedder udstedet her ved Diskobugten. På de små steder som her er der endnu så meget af gammelt levesæt tilbage, at man uden meget diskussion affinder sig med forholdene, som de nu engang er. Tre generationer har deres hjem her, i alt 9 mennesker. Elisabeth og Jon Villassen er begge omkring de 80. Jon har fået begge ben sat af over knæet for koldbrand. I Grønland afholdes alle sociale udgifter af landskassen. I aldersrente får de 2 gamle mennesker her til sammen 187 kroner om måneden. Forleden vedtog ganske vist landsrådet en forhøjelse på 25%, så Jon og Elisabeth kan se hen til at få 224 kroner om måneden. Elisabeth er blind på det ene øje. Jon, eller Yoga, som manden bliver kaldt til daglig, var engang storfanger, og han fortæller med stor glæde i stemmen, at han har været formand for kommunerådet, og han har præsteret at nedlægge 3 hvidfisk fra kajak. Gamle Yoga husker man særlig godt på sygehuset i Jakobshavn. Han var så taknemmelig over, at lægen kunne befri ham for smerterne i benene. Magdalene Hansen i Jakobshavn er 47 år. Hun er blind. Hun har fra Dansk Blindesamfund modtaget en
båndoptager, og med mellemrum får hun fortællinger indtalt på bånd på grønlandsk. Magdalene Hansen er ugift. Hun har en søn på 11 år, som er blevet anbragt på børnesanatoriet. Hun er ikke i stand til at have ham derhjemme. Kemnerkontoret oplyser, at hun i invaliderente får 90 kroner om måneden. Magdalene Hansen bor sammen med sin mor, men de to kvinder slipper for at betale husleje. Den betaler en bror, som bor sammen med moren og søsteren. Nu kunne en og anden måske få den tanke, jamen, et hus som det her, det må være en undtagelse. Det er det ikke. Hvor mange huse, der er saneringsmodne, kan ikke siges nøjagtigt, det må bero på et skøn. Men næppe nogen ansvarlig vil sætte det under 35-40%. Huset her bebos af Jørgen og Olava Larsen og deres 7 børn. Dette ene rum er, hvad de har til rådighed. Den anden halvdel af huset har en anden familie. I 3 perioder har Olava Larsen været alene med sine børn. De 3 gange hendes mand har været indlagt på Jakobshavns sygehus med tuberkulose. Huset har Jørgen Larsen selv bygget i 1952. Det er hans eget, og det er betalt. I tuberkuloseunderstøttelse får han 75 kroner om ugen. Det er, hvad der er at leve af. For nylig bragte Grønlandsposten en stort opsat artikel, hvor der blandt andet stod: Den virkelige forskelsbehandling i Grønland findes på det sociale område. Vi spurgte artiklens forfatter, det var Kemner Helge Knudsen, hvordan han mente, man skulle komme ud over det. Ja. Altså, man kommer jo til at stå over for et valg. Skal man prøve på at lappe på det, der findes videre? Eller skal man konstruktivt prøve på at bygge en forsorg op? Der er jo selvfølgelig nogle mennesker, der kan komme i klemme, hvis man skal gå helt ind for den konstruktive opbygning. Men jeg er ikke i tvivl, at det er den konstruktive vej, der må gås. Men før man begynder at gå nogen som helst steder, så må man have hævet gulvet. Fordi de nuværende forhold, de er for ringe. Vi kan ikke være dem bekendt. Satserne altså. Ja. Men også selve den opbygningsmæssige side af sagen må bringes i orden. Hvad tænker de på, det er den opbygningsmæssige side? Ja, altså de nødvendige grønlandske medhjælpere, som har fået en uddannelse, sådan så at de magter de opgaver, som vi står overfor hver dag. I grundloven af 1953 er ligeberettigelse mellem den grønlandske og den danske befolkning sat som mål. Karen Wille her kender ikke grundloven. Og det er vel tvivlsomt, om hun og de andre gamle har gjort sig tanker om, hvad der nu kan ligge i begrebet ligeberettigelse. For hvad skal de sammenligne med? De kender kun deres eget. De siger ingenting.